Der går ikke lang tid, inden bartender hun kommer op og... What's your name? My name is Smukke. Smokey? It's a Danish, it's a Danish, yeah. No, Smukke. Smukke, it's a Danish name. Okay, what's your name? Pig. Når vi er fulde, så laver vi alle mulige dumme ting, så vi får bildet hende ind. Han hedder Smukke, og jeg hedder Pig. P-I-K. S. Pig. S. It's a Danish name. Pig Thompson. It's a Danish name. Pig Thompson, faktisk. Let me show you. It doesn't taste like strawberry, but swallow anyway. No, not for you, mister. Not for you, mister. Only for girls. Damerne, de blev også introduceret for tussen. Og ja, men jeg har samme reaktion, som jeg altid får, et lille smil på læben. Want a kiss? Du får et kryds. Hende der, hun var lige pludselig høj standard efter alt andet lort, man har gået og kigget på. Der skal jeg op, mand! Så finder hun en stige frem, og så skal jeg kravle op i sådan en hems, de har inde midt i baren. Og så starter festen. Da vi kommer op på dansespodiet, der så står der 30 shots klar, og vi får selvfølgelig drukket hele lortet. Jeg fatter slet ikke, hvad fanden mig og Dolken vi laver deroppe. Altså, jeg kan ikke se meningen, altså. De sender os op, og så fjerner de stigen, så vi kan komme ned igen. Joe Cocker, leave your hat on, kommer jo, og jamen, så smider vi det tøj. Folk, de er jo helt vilde, men sjovt nok, som altid, så er der flest mænd på baren, men de nød det, tror jeg, så det var pisse sjovt. Mig og Dolken, vi får en lille belønning for vores vilde optræden inde på den østrigske afterski-bar der. Og det er 2 grønne huer. Det grønne hue, det er førhugen. Det er fordi, vi drak alle ned. Nichts Besonderes. Gesundheit, så stille. Ops. Ops, lassen. Fuck, jeg håber bare ikke, de er mega stive, når de kommer hjem, drengene. Det er de. Nej. Jeg tror, at de sejler rundt. Det går fuldstændig. Skub. Det går fuldstændig. Jamen, Dolken, han er så stiv, at han skulle have været i seng for flere timer siden. Han skulle tage hjem med de andre, mens de lå og sov i bordet. Når man kommer så højt op bjergene, så skulle vi holde pause. Han er umuligt en mand. Altså, han vil bare ned og lægge hele tiden. Det går af helvede til med at få Dolken ind i huset. Vi snakker skistøvler, is og fuldskab i verdensklasse. Jeg kan ikke mere her. Trælov. Gå ikke. Du ligger oven på mig. Drengenes situation lige pt. er fucked up. Velkommen hjem, dreng. Jeg bliver bare nødt til at ryste på hovedet. Hygger I? Hvad? Fik I fisse? Nej. Fisserne og Dolken er ekstremt stive. Da de kommer ind, de vælter over på hinanden og kaster sig rundt, og de har hygget sig for sygt, de to. Det, jeg tænker bare, kan vi ikke komme ud? Kan vi ikke stå på ski nu? Jo, gå ud. Ej, men de er stænderstive. Rulle. Jeg har ikke set noget lignende. Vi bestemmer. Hvad? Du scorede. Jeg har været undskyld, jeg kan ikke huske. Scoret. Det vi har været fulde. Han havde fået mere end, hvad der var godt, tror jeg. Ja, okay. Men jeg tænker bare, kan jeg ikke lige få lov at komme op så? Ej, seriøst, mand. Det er jo ikke vores hus. Kan jeg få sender på? Nej. Ikke mere sige det. Kom. Ej, hvad fanden har I lavet? Ej, Martin! Hold op. Jeg har bogstaveligt taget lyst til at klaske ham sådan en, men... Jeg vil bare gerne sige det. Der er skruer.
Hey, du kan høre det der biva. Så, nu passer du på at mene seriøst. Det gør det mig, det gør mig anden. Det er ikke noget, der passer knaldperlen. Og han er godt hissig, fordi nu vil vi komme hjem og smadre det hele og sådan noget. Det duer sgu ikke. Okay. Vi må ikke være fulde på det. Det er ikke det, jeg siger. Der er fucking synd med det her. Du kommer til skade, mand. Jeg klarer det. Jeg skal nok klare det. Vi skal bruge poptallerkener. Der stikker søm op ad bordet, og så kan han komme til skade, hvis han vælter på det. Og jeg er ked af det, men prøv, jeg er bare blevet fuld for helvede. Så bliver han mega sur, og vi begynder at grine af ham. Men så griner de, når jeg gør det. Så tror de bare, at jeg er sur på grund af, at de er fulde. Gå nok, Melin, gå nok. Fisseren og dolken er sådan lidt ping-pong og gør lige pt. Prøv, jeg har haft den fedeste aften hele mit liv. Ja. I hvert fald dig. Du er den bedste, uden sammenligning. Bare min aften, der var fucking fed. Men det er han som regel, når man er i selskab med fisseren.